Mor, jeg er hjemme. Jeg tager ned og handler. Jeg er snart hjemme. Okay, mor. Mor, er det dig? Kom nu, mor, tag telefonen. Hvorfor tager hun den ikke? Hallo? Hvem er der? Stop! Gå væk! Jeg vil bare have mor hjem. Hallo? Nogen her? Jeg går ikke derop. Nej, hvorfor? Det her er virkelig uhyggeligt. Mor, kom hjem. Mor, kom hjem! Min søn er alene hjemme. Han kan ikke lide, når det tårner. Mor? Hej, skat. Godt, du er hjemme. Jeg købte din yndlingssnack. Snickers! Tak, mor! Nu er alt normalt igen. Ja. Godnat, mor. Godnat.